Stop aldrig med at tale med dig. Stop aldrig med at tale tilbage til mig. Jeg ved du er træt, mor, hold min hånd. Hold godt fast, så længe du kan. Jeg åbner mine øjne, så jeg kan se. Åbne mit sind, lad mit sind gå fri. Åbne mit hjerte, så folk kan se, hvilke ting har generet mig. Det har været en lang tur, og jeg beder endelig. Det er min sidste udvej, du behøver ikke være en. Var jeg for meget? Jeg kan næsten ikke trække vejret. Mine knæ giver efter, det er hvad jeg har brug for. Det er 9 år siden min første pleje. Jeg kan huske det lort, for jeg var der. Jeg tabte hvad jeg havde i hænderne, var ligeglad. Får du min bamse for at henvende sig til min mor uden hår på hovedet, hvad mener du med at den forsvandt? Tårerne strømmede ned, og det vådede hendes kind. Hun havde bygget modet op, hun havde brug for at tage. Og det øjeblik, hun havde frygtet, var der pludselig. Hun vinkede mig hen, så jeg kom over. Hun krammede med mig hårdere, end jeg kan huske nogen nogensinde krammer mig. Men det var faktisk det tidspunkt, hvor det hele blev så tydeligt. De 2 minutter stillhed, og de 2 minutter stirren. Der var noget galt, men hvordan forbereder du dig på en forreste række til verdens springhen? Hendes byrde losset, så hun taler oprigtigt, men besked til et barn, som jeg ikke vil høre. Pas godt på den tid, der er tilbage til at dele. Det er ingen gode nyheder, det er en giftig reserve. Stilhed i rummet, men kærlighed i luft. Prøv at berolige mig, men det gik mig til hovedet. Dette er de fortalte mig, men det er hvad jeg sagde. Mamma i mig holder aldrig op med at tale til dig. Stop aldrig med at tage tilbage til mig. Jeg ved du er træt, mor, hold min hånd. Hold godt fast, så længe du kan. Mamma i mig holder aldrig op med at tale til dig. Stop aldrig med at tage tilbage til mig. Jeg ved du er træt, mor, hold min hånd. Hold godt fast, så længe du kan. Luk mine øjne, behøver ikke se, hvad mit sind bliver ved med at vise mig. Hjemsøgte drømme bliver ved med at dræbe mig. Krav på min hals, Gud satte mig fri. Det magt i denne tog, men jeg fortsætter. Det fik mig i knæ, men jeg holder fast. Mine hænder bundet op, for helvede det her ret. Jeg nægter at give op, men jeg er ved at miste håbet. For når jeg går hjem, er det det jeg møder. Min mor er på ild, fordi hun ikke kan spise. Jeg kan ikke gøre andet end at tage plads. Start en samtale og høre hende tale. Det kan være enten så når jeg skal afsted. Hold hende i hånden for et slag mere. Se hende i øjnene og jeg kysser hende på kind. Nyd hende på hendes hals, og jeg sætter kryds ved hendes fødder. Jeg beder mig i lidt, da jeg forlader det rum. Det river mig op, og det slår mit humør ihjel. Jeg er en følsom fyr midt i en fejde. Forsøger at forblive i harmoni, når jeg møder min deling. Men det er alt for snart, før du må det. Jeg elsker dig, mor, giv mig en middag mere. Og hvis det ikke kan, vil jeg stadig tale med dig. Stop aldrig med at tale tilbage til mig. Se, det er hvad det kommer til, mit sidste tag.